Men det ser godt ud. Jeg siger godmorgen her, og vi er ved at iklæde en perfekt skiløber. Vil du selv forklare lidt om tøjet? Ja, jeg har sådan et par dejlige røde sokker her. Farven er reflekterende, hvis det var, jeg skulle komme faldet i sneen. Så gælder jeg bare at ligge med fødderne op. Af med støvlerne, op med fødderne. Så har jeg sådan et par termotøj her fra arbejdet af. Og det går igennem også på indersiden af kroppen. Så der er lige et par hudbukser til at tage det meste. Så er der sådan en dejlig t-shirt også fra arbejdet. Det er også til at tage sveden, der kommer indenfra, der bliver transporteret indenfra ud. Og så, ja, så har jeg den her specielle kæde. Den kan trække 70 kilo, så hvis det er, at de sender en line ned til mig, og jeg ligger i en gletscherspalte, så kan jeg bare hægte den fast her i nakken, og så kan jeg blive trukket op. Og så er der, ja, så er der min hat. Det er min skihat. Og sådan ser jeg ud. Vi skal nok have lidt et par bukser mere på, men sådan er standardudstyret i dag i år.